Vi valgte at investere i en FarmDroid tilbage i 2022, og efter vi har testet systemet og set setupet virker, har vi valgt at købe 4 mere her til sæson 25. Jeg hedder Steffen Rode Døssing, og jeg arbejder ved Tjele Gods, som er et økologisk landbrug, hvor vi har en økologisk kvægbesætning på 1650 køer, hvor vores markbrug er baseret rigtig meget på grovfoderavl og lidt på grøntsager. De 5 FarmDroids, vi kører med i år, håndterer 93 hektar. Inden vi begyndte at bruge FarmDroid, var de største udfordringer, vi havde ved at holde roerne rene, omkostningen til manuel lugning. FarmDroids har været med til at hæve udbyttet på roerne også. Det er der ingen tvivl om. Dens præcision og styring ud fra GPS gør, at vi kan have en konkurrencedygtig afgrøde i sukkerroerne. De oplevelser, jeg har med brugervenligheden af FarmDroids, er, at det er jo en meget anderledes måde at dyrke marker på, men det samarbejde, vi har oplevet, support fra både FarmDroid, men også yldningsmede, har gjort det meget nemt at få startet. Det er fra mit synspunkt, så skal andre landmænd kigge i den retning for at kunne lave en rigtig god sammensætning med nogle sunde roer til køerne. Det giver i hvert fald mening i vores sædskifte, så hvorfor skulle det ikke gøre det i en hvilken som helst andet sædskifte?